Guds ord spild på Balle Lars, sagde præsten med et suk. Han tilstod i en tåge af hovmod og druk. Nu nægter han sig skyldig som så mange gange før, og vender sig stedig bort fra himmelrigets dør. Nu er det kraftet med kæft, skreg Lars fra Galgebakken. Var Balle Lars så skyldig, eller var der noget om snakken? Lars holdt på sin uskyld, fik hovedet hugget af for en 4.000 vidner på en kold oktoberdag. Ane død, Ane død, klyngte den skyldige op. Det var Lars, der skød, Lars, der skød. Brændte hans døde krop, brændte hans døde krop. 100 rigsdaler var løn for et leje mor. 17 skud i halsen, pøblens bødler sang i kor. Nils Olsens arv er forbandet, 20 mænd blev dømt. Lars tog dem med i faldet og fik sin hævn på skrømden. Ane død, Ane død, kvinden skyldige op. Det var Lars, der skød, Lars, der skød. Brændt hans døde kroppe, brændt hans døde krop. Nu under fred og ro, kun rytterne er der endnu. På Galgebakkens top hviler den hovedløse krop. Men hvis du lytter efter historiens vingesus, kan du høre dommen falde, øksen hugge, blodet dryppe, godt for et gispe, rytterne svirrer ved enes gamle hus. En er død, en er død, klynk den skyldige op. Det var Lars, der skød, Lars, der skød. Brændt hans døde krop, brændt hans døde. En er død, en er død, klynk den skyldige op. Det var Lars, der skød, Lars, der skød. Brændt hans døde krop, brændt hans døde.